can't live without you. Whoa, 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 whoa. I can't breathe without your love. Your love. Og så noget, ikke? Undskyld, ja. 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 Jeg er meget nervøs. Det er lige, jeg har prøvet det her før. Nå. Nick, jeg elsker dig hele mit hjerte. Jeg vil aldrig nogensinde bytte dig for noget som helst i den her verden. Jeg vil ikke have nogen andre end dig. Jeg vil bare have dig. Jeg vil have dig for mig selv. Så derfor... Skal jeg ikke lave det? Nej, nej. Nej. Jeg elsker dig hele hjertet. Jeg vil ikke bare gifte dig nu. Skat. Tag den nu! Jeg vil ikke sidde og komme op. Tak. Hvad er der? Hvorfor gør du sådan noget her? Jeg har lyst til det, fordi jeg gerne vil bevise, at jeg elsker dig af hele mit hjerte, fordi det gør jeg virkelig, og jeg vil ikke bytte dig for noget som helst. Så du har været op og købe en forlovelsesring? Ja. Selvfølgelig kan man ikke sige nej. Altså, jeg elsker også dig over hele. Af hele mit hjerte, altså.
og sådan noget. Hallo? Hej, Willy. Så stand til form, stand til form. Ja. Hallo? Hey, hallo, ja? Ja. Okay. Ja. Jeg kommer lige om 2 sekunder. Hvad så? Åh, god, det var helt